Introducerer du, eller skal jeg? Det vil du meget gerne, fordi jeg har sådan lidt... snif på. Mine damer og herrer, Sofie er syg. Vi står inde i bibliotek. Der er bogstaver, der bevæger sig, og det her er Awfulbiters! Velkommen til. Jeg har fået bygget en lille smule siden sidst. Det tror jeg godt, det vil jeg gerne, Sofie. Det tager jeg godt indenom. Blandt andet det her, og det er faktisk ikke engang det eneste, jeg har fået bygget. Men det er super smart, og det er lige ude foran vores store A, som er fyldt op med, med flydende XP. Og det, der er så smart ved det, det er, at jeg kan pumpe flydende XP ind i den der ting, som automatisk enchanter halløj. Så det betyder, at jeg i virkeligheden burde kunne smide alt det der ind i, og så bliver det automatisk enchantet med en level 30 enchantment. Så det sker lige nu. Jeg ved ikke, den fylder lige op. Den burde også tage og suge en del af det der XP. Hold da op, det går stærkt. Men det burde stadig være en del tilbage. Er du okay, Sophie? Sorry. Og sådan. Du sagde bare lige noget sjovt. Jeg kunne ikke lade være at grine. Så nu er jeg blevet en lilla skinnende Batman. Hvor? Du er ikke Batman, hvor? Det er Spider-Man. Det er den onde Spider-Man. Nej! Hvorfor er du lilla? Du fordi jeg er enchanted. Du skal ikke være lilla. Du skal være rød. Ah, jeg er lilla. Jeg har taget din farve. Du må ikke tage min farve. Nu er vi alle sammen lilla. Det er fordi lilla er sådan en pæn farve. Prøv at se, det her er også lilla. Alt er lilla. Det er min farve. Sofie, skal jeg vise dig noget, som du nok ikke har set? Må jeg høre, men det må jeg se. Du må gerne høre, hvad det er, du skal se. Prøv, hvis du følger med mig. Den der vil have. Jamen, jeg skal have den her. Hvad? Papkassen? Nej. Okay. Den der. Sådan der. Okay, mål. Og venstre op. Jeg kan ikke finde noget at dreje. Og venstre om igen. Hvad? Har du lavet en klon af mig? Det fantastiske ved det, Sofie, ikke? Lige nu, så er der intet ved dit oprindelige skin, som er synligt. Måske lige godt din hvad hedder det, hjælp, eller din hætte. Nå ja, okay, fandme. Men lige nu, så ligner det to meget forskellige personer, der står ved siden af hinanden. Selv der har du stadig din afrohat på. Hvad du kaster? Nå ja, for helvede. Øjeblik, jeg skal lige have min afro hat af. Gud, jeg havde ikke glemt, at jeg havde min afro hat. Jamen, det er også nemt at glemme, at du har så vildt hår. Det kan man hurtigt lige, det er lige en lille slåstreg. Look how pretty I am. Jeg var også lige over, så skal jeg lige sige, så kan jeg vise den her. Pretty. Prøv at se. Det minder overhovedet ikke om mig mere. Jeg har lige været det samme, ansigt. Men ellers så ser vi ret forskellige ud. Nej, men jeg vil egentlig bare for sjovt. Nej, hvorfor har du afrohat stadig på? Kunne du ikke? Men jeg vil faktisk bare gerne lige lave sådan en lille vandfald, springvand, et eller andet halløj, som kunne være sådan en lille fin afdeling, der var her. Fordi jeg synes ligesom, der manglede et eller andet lige her omkring. Så det har jeg bygget, og skulle jeg lige have flyttet noget græs, der skulle vokse herover. Men det er jo ikke kommet over nu. Hvorfor? Se. Hvis jeg nu står, okay, kan man det? Ah, dammit, jeg tænkte, hvis man kunne stå helt præcis samme måde, så kunne man ikke se, hvilken det er, men det gør man ikke. Kom nu, Sofie, vi skal spille videre i Offel Miners, kom så, Sofie. Jeg vil lege med Sofie, kom nu. Se det, jeg kan se mig så lige. Står der kom nu, Sofie. Lille hoved. Stå hoved. Du hår som sten. Du ignorerer mig, Sofie. Du kigger bare væk hele tiden. Kom nu. Sofie, skider jeg ikke spille med dig mere. En anden ting, jeg har også lige fået indrettet herinde, der har jeg bare lige gjort det lidt pænere, så jeg satte nogle, det er faktisk bare chisel dirt, det her, men det ser ret lækkert ud. Jeg skal lige have tøj på igen. Nå jo, og så sidste gang, der fik vi jo lavet det der ritual, hvor der var sådan noget cursed earth, som vi fik gravet op. Det har jeg fået smidt herinde nu. Hvor mit hoved? Jeg ved ikke, om det spreder sig. Det kunne faktisk godt se ud som, om det der cursed earth er ved at sprede sig. Jeg ved ikke helt, om det er godt eller ej. Min hætte på igen. Vi drager hovedet, vi elsker drager hovedet. Og så har jeg fået spidt noget, hvad hedder det, sådan noget marble ind som guld. Men det er i hvert fald, det er ikke så vigtigt. Det er det, som jeg rigtig gerne vil vise, som er sket. Der er to ting, jeg skal vise, Sofie. Hvad skal vi se først? Jeg har fået lavet våben, og jeg har fået bygget på mit sommerhus. Hvad skal vi kigge på først? Våben. Show me våben.
Jeg har fået leget lidt med... Lige. Stå lige derude. Øjeblik. Kom ud igen om lidt. Så. Oh. Nej, bliv ud først. Men det var det, jeg mente. Jeg kom ud igen om lidt. Nej, gå ud først. Tak. Okay, kom herover igen. Så behøver jeg det ikke gå. Skal ikke kommandere ved mig på den måde, Sofie. Tak, tak! Og så op på anden sal, hvad er det? Der var alle rustningerne. Ja. Yeah. Yes. Vent om. Du har lavet en gun. Og det er endnu bedre, hvis du... Det her, det er sådan en fin lille case, som er fra Bibliocraft, som man kan bruge til at opbevare ting. Hvis du højre klikker på den med en tom hånd, så burde du åbne den. Jeg har ikke nogen tom hånd. Okay. jeg har ingen tomme hænder. Alle mine 14 hænder er fyldte. Er det ikke? Eller er det? Nej. Shift. Du skal shift højre klikke. Ah! Og så kan du tage den ud. I got a gun, and he's got a gun. Så kan du kigge på den. Hvad hedder den? Hunter's handgun. Og det fede er, det er ikke mig, der har navngivet den. Det hedder den i spillet. Okay, hvor må jeg skyde? Mig. Hvordan gør man hockey? Må! Ja. Hunter, din handgun er meget kraftfuld. Jeg så der bare sådan en komfartzone løbende imod mig, og så lige så teleporterer du bare op på næste sal. Hvor meget skade får man? Jeg tager ikke skade. Fint nok. Så det er en pæn lille en. Det er en fin lille handgun, og den er meget sød, og de ting, der er ved siden af, lige nu er den lat med almindelige betoner, men så er der sådan nogle ekstra magasiner ved siden af. Jeg tror, den røde er sådan noget, at den skyder med ild. Og det lysegrønne turkise her er noget ender halløj, og så er der noget poison, tror jeg, hvis jeg husker rigtigt. Så er der herover, Sofie, og det tror jeg faktisk godt kunne gå hen og blive mit nye våben til at skyde på afstand. Det er det, jeg har derover. Og der skal du bare højklikke, så vil jeg huske. Okay. Ja. Og der ved jeg så ikke, om den er lat nu. Men prøv. Nej, okay, man skal give den noget nye godt ammo. Okay. Så er det så, at du skal... Empty casing? Nej, men så er det så, at du ved siden af igen kan tage en af de der forskellige... Der er sådan nogle ammunitioner. Jeg ved ikke, jeg tror, det der eksploderer faktisk. Det kan godt være, vi lige skal gå udenfor. Ja, okay, fedt. Kan vi gå hen? Vi skal have sådan en skydebane. Vi skal lave en skydebane. Det kunne faktisk være sjovt, ikke? Vi går herhen. Det er bare sådan et stort bumpet lokum, der er her. Kom. Kom og skyd mig. Under dit hus. Oplæg. Så meget nemmere. Okay. Kan du ikke gøre det, hvor du kun teleporterer dig hen til mig, uden at jeg bliver teleporteret væk? Nej. Du bliver plads. Nye godt ammo lava. Okay. Nå, det er lava? Okay, ja. Det bliver spændende. Højre klik. Ja. Au! Au! Hvor meget mistede du? Ikke noget. Nej. Au! Au! Ah, okay. Prøv igen. Ja, så i teorien så... Den virker garanteret. Det er også fordi, jeg har alt det udrustning på, og jeg er lidt bange for at tage det af. Fordi jeg har lige upgradet min armor, så den er sådan Protection 5 og Blast Protection 4. Yeah. Protection 4 og Fire Protection 4 og sådan noget. Jeg er ret godt beskyttet, Sofie, så det er måske også lidt derfor. Men du kan skyde på en af dyrene. Jeg skyder op med det igen. Du holder det væk fra donut. Du donut, hvor er du? Men nu har vi i hvert fald, og det er meget fedt, at når vi, hvis vi dør, så kan vi altid bare løbe ned, hurtigt bruge, hoppe hen i elevatoren, og så hoppe herned, så kan vi gå hen, tage en armor, som vi synes er god, og så kan vi løbe hen og tage et våben herover. Der har jeg blandt andet Hunter-sværet, og jeg har et enchanted obsidian-svær og nogle andre svær. Og så har vi også vores to våben, hvor du så har stjålet det ene. Så man kan sådan hurtigt gå hen og få det, man nu skal bruge til at komme tilbage i kampen, hvis det hvordan sker. Hvordan man kommer ind i Wavepoint i menuen? Spørgsmålstegn. Nej. Hvor er du henne? Ja. Ah, Wager off. Hvorfor er den off? Må jeg få mit våben igen? Ja, så skal jeg lige se. Kay, havde den noget med casing? Der er du! Magasin? Hej, Donut! Needle gun. Så det må være noget med 9. Er du bare klar for din hund? Ja. Ja, okay, fair nok. Jeg ved heller ikke, hvor mange rounds du har tilbage, fordi der er 4 rounds i... Amalie, hvor er du? Eller er det friend? Amalie! Amalie lyder til musik i dag, nu! Må jeg få min needle gun igen? Ja, måske. Hvor friend?
Fran, der er du. Jeg skal derfor ikke... Nej, det gør skal være, jeg bare være. Hej, Fran. Jeg overvejede lige, om jeg kunne høre det, du hørte. Hvor er du? Det her! Not the wisest choice ever. Må jeg få min gun? Nå, men skulle jeg ikke på plads igen? Nej, du skulle give den til mig. Nå, sorry. Værsgo. Apple. I need apple. Hallo. I like it. Jeg kan godt lide det. Det er et dejligt lille våben. Nå, så det var våben. Det er done. Jeg tror faktisk, jeg er på listen her over en af de der 14.000 ting, vi skal have lavet. Vis nye våben. Bum. Så skal jeg have vist, hvad jeg har lavet henne i sommerhuset. Så hvis du går hen og fjerner de der turrets, så jeg kan få lov til at komme ind. Så kan det være, at du bare skal gå rundt og fjolle lidt. Ej, det tager ikke så lang tid at gøre. Men det er mere så det er din overraskelse. Så ser publikum det samtidig. Det er jo dumt. Det måtte vi jo ikke se, vel? Lad bare være med at klippe til dig. Nå, det var lige det, jeg sagde, Sofie. Det var, at vi kunne klippe til dig nu, så folk ikke sad og kiggede på, hvad der var herinde, så det blev en overraskelse. Hvorefter du bare løber hen og viser noget, man ikke... Vi klipper bare det her ud. Publikum får ikke lov til at se noget. Vi laver bare softcap. Nej, tekniske problemer. Det er sent nu. Anyway. Many hours later. Faktisk, jeg kan godt vise den frem, fordi det er lidt sjovt at have en progress alligevel. Så jeg går det lige igennem højt. Her har vi den. Den er ikke så skide flot lige nu. Det bliver den, når jeg engang får mere tid til. Men det er meget nemt lige nu. Fuck mit hørselhorn. Helst ikke. Så vi vidste ikke, hvordan man skulle kunne gøre det. Ja, tak. Logistisk. Anyway. Jeg har prøvet at gøre den sådan lidt gul og grå-agtig, ligesom David Tennant's series. Jeg ved godt, det er virkelig grimt. Men det bliver bedre, når jeg har tid til at gøre det. Åh nej. Jeg har mistet en laser-turn. Jeg er lige på jagt efter den forsvundne laser-turn. Gør det, så kan jeg lige gå herind. Eller så må jeg bygge ind igen. Det er lige meget. Men, okay, Sofie, du må gerne komme ind nu. Jeg har fjernet laser-turns. Så må du lige komme ind og se, hvad jeg har lavet. Jeg har lavet en lille smule siden sidst. Okay, men der er lige en plugin, vi skal have på et tidspunkt, der gør, at når man går herind, lige så snart en er i rummet her, så begynder de forskellige TARDIS-lyd at virke. Og det plugin skal vi lige have, har jeg set et sted. Spændende. Og ellers så gør jeg det selv. Men det skal jeg. Så siger du selv lyde det. Nej. Det er, jeg kan programmere. Jeg har ikke set Dr. Who. Jeg antager, det er det lyde, det siger. Nej, det er... Nej, det er Det ved du ikke noget om. Har du aldrig set Dr. Who? Min yndlingsreplik på Dr. Who, det er altså Woo-wee. Bitch, don't even. I will slap you so hard into the next regeneration. Nå, Ja, nej, altså. I can see a number of... Jeg blev faktisk kramt i det.